Men I henter en 3-1-sejr over FC Nordsjælland i reserveholdsturneringen her i dag. Hvordan synes du, jeres indsats var? Jeg synes, jeg var god. Som sagt, vi havde et ungt hold med, men jeg synes, de går ind og lever i varen. Vi spiller godt, både defensivt og offensivt, og principperne er på plads. Og alt i alt en god kamp. Der har været mange Superliga-spillere med på det her reservehold gennem længere tid. Det har gjort, at mange af jer unge måske har fået lidt mindre spilletid. Hvad betyder det for jeres udvikling, sådan ligesom at få en hel kamp i dag, og der er mange unge med? Det betyder meget. Altså, de her kampe, de giver lidt ekstra. Intensiteten er højere, og tempoet er højt. Så selvfølgelig klart, at det giver lidt at være med på det her niveau. Men det er fedt. Vi nyder det. Hvordan kan du mærke det i din udvikling og i de kampe, du ellers spiller, at du får de her kampe her også? Jamen, jeg kan mærke det i træningen, at jeg flytter mig hurtigere, og min udvikling går den rigtige vej, og som sagt, jeg skal træne på mit tempo, og det synes jeg bare, jeg udvikler mig kamp for kamp, så det er det, jeg kan bruge det til. Og da der var straffespark, så var der heller ikke så mange at diskutere med, om hvem der skulle sparke, eller hvad? Nej, nu har jeg lavet mange på 19-holdet på straffe, så jeg vil da gerne lave en på reserveholdet også, og det var da fedt, at de gav mig lov til det. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.